I Spaniens land, der drikker man vermut. Og vermut, det er en fuldstændig overset velkomstdrink, eller sommerdrink, eller aperitif, eller hvad man vil kalde det. Fordi det smager bare helt fantastisk. Jeg har taget lidt vermut hjem selv. Der er en mørk, en lys og en økologisk også. Det, der er det gode ved vermut, det er, at det er super enkelt. Et glas med isterninger, en appelsin eller en citronskive, og så fylder man bare op med god vermut. Og det er igen, det er centilitermålet, to fingre. Det er det, der er bedst. Når man er i Spanien, så ser man alle mennesker drikke vermut med is. Så prøv det lige en gang derhjemme. Det smager fantastisk. Skål og rigtig god sommer.